lanceret to det sidste, når det går op på en længe, du er lige nu. Skat! Next! 1, 2, 3! Nice! Ready? One, two, three. Du mig så du mig lave en lavet trafikken med mig. Kamera ind lav, helam lav, ind lav, top ula. Hvad står der her? Leo.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.